Jeg blev inviteret af kunsthallen her til at udstille. Og længe anede jeg ikke, hvad jeg skulle lave. Det gik ganske roligt lang tid, men så ville man godt høre, hvad en havde tænkt. Og så tænkte jeg, jamen, så må jeg fortælle dem, at jeg ikke har nogen idé. Og så tog jeg op og blev venlig modtaget selvfølgelig. Og, nå, men her skal du udstille herinde. Sådan ser rummet ud. Nå for søren. Her kan jeg jo lave en gårdhave. Jeg har lige været i Istanbul. Ja, det lyder en god idé. Og så måske nogle store træer. Hvis jeg kunne lave dem udenfor, så kunne det blive rigtig flot. Der er højt til loftet. Jamen, super. Det kan sagtens lade sig gøre. Og så var ideen der. Og fra total frustration over en fin invitation, så var der pludselig en idé, jeg kunne bruge til noget. Altså ideen, den ligger der, og den skal så ligesom tage sin form. Og det er hele tiden en udfordrende, frustrerende, eller sådan en pirrende fornemmelse, hvordan om ved aldrig rigtigt sådan, prøver man så det, og efterhånden når man så op, og okay, det må være sådan, det er vist okay. Altså den skal jo også glaseres og brænde. Altså det er jo ikke færdigt, før det er brændt. Altså det er jo specielt med keramikken. Og hele vejen, der lægger man det til rette, alle de her ting. Og så senere, så glaserer jeg dem forskelligt, eftersom de nu er blege. Jeg arbejder jo meget med at give leret og mig selv, men altså leret og de andre ting, ilden og det hele plads. Og kan rigtig godt lide, at sporene efter, at materialet taler. Den overflade, som jeg så får frem, den er ikke sådan søgt frem, men den er bevidst ladet blive, som den ligesom, og noget er glattet væk, og sådan. Og så sker, altså der sker en masse ting med materialet, som jeg lader det gøre, og som jeg heller ikke ved, hvad der vil ske. Der sker også mange ting, som bliver rigtig godt, eller nogle ting, som beklager, men faktisk for det meste, så spiller det rigtig godt med. Den første påfugl, jeg lavede, det var den her hen. For en påfugl, altså først og fremmest, så har jeg en påfugl jo sådan en stor hale. Og det billede, det var også den, jeg lavede på min skitse til den oprindelige idé. Der skulle være en påfugl mellem træerne, synes jeg, for at være sådan en gårdhave, sådan sultansk gårdhave. Der er hele tiden en idé om, at der skulle være en påfugl. Og så laver jeg bare en påfugl. Og den havde spredte vinger som det her, eller fjer om bagved. Og der kom ret hurtigt den der idé med, at de skulle være... Altså, hvordan får jeg den der flotte plet, som er på påfuglens hale? Hvordan får jeg den frem? Jeg kan jo ikke bare male sådan nogle pletter. Altså, fordi jeg vil give den formpletten. Altså, i hvert fald så virkede flat helt utåligt som idé. Så hurtigt så kom den her. Men den blev bare større og større, og blev dobbelt. Og jeg kunne lide den ikke blive så tydelig hale, men det også blive... Om bagfra var det ikke tydeligt, det var en påfuglehale. Der er det måske noget helt andet. Så det var en opdagelse. Og farverne var de her matte og de blanke, som jeg havde fundet lige før, som gav denne kontrast i den. Men jeg synes alligevel, der manglede en med... altså, når man ser en påfugl, så er der er jo også de der med lange haler. Altså, man kan næsten ikke se den med opret hale, uden at have en med lang hale også. Så selvom jeg ikke rigtig synes, jeg kunne nå det til projektet, så var det en udfordring. Så jeg lavede den her, og det er så blevet den her virkelig pompøse påfugl med violet. Og halen var først helt flad, men det duede overhovedet ikke, så det måtte jeg jo... Altså, da den anden stod færdig, så det jo lidt mystisk ud. Og så ret hurtigt så fandt på det der, at selvfølgelig skulle den også have sådan nogle rør. Og... jamen, den udviklede sig med farver og det hele, så bagefter blev jeg nærmest sådan, hold da op, den er da godt nok nydelig. Men det der blev en påfugl, sådan så, ja, min kone sagde, ej, sådan en kjole vil jeg have. Og da den stod på udstillingen her, så var der også udstilling heroppe, der var en, der sagde, sådan en kjole vil jeg have. Så den er virkelig blevet rigtig påfuglagtig.
Og nu det står her, og de er færdige, så synes jeg da, at det vil være rigtig fint at få den historie ud til et sted, et eller andet offentligt sted. Altså et sted, hvor der er mennesker, altså offentligt eller ikke offentligt, altså et sted, hvor der er mennesker, som måske kan tænkes og synes, at det har en betydning, eller som reagerer på det. Og jeg kan i hvert fald sagtens forestille mig, at i forhallen på et hospital, altså det jeg forestiller mig, det er, at også når jeg registrerer ved folk, det sådan reagerer impulsivt på dem. Og når man kommer på et hospital, eller på et rådhus, eller et andet sted, hvor der er glatte arkitektvægge, så er der tit brug for noget, der har lidt formildende, som er lidt formildende. Og der tror jeg, at de her ting kunne passe rigtig godt. Altså den måde, de er udformet på. Sådan menneskeligt og blødt og nemt at forstå i motivet, sådan set. Man behøver egentlig ikke forstå motivet. Folk spørger også, er det træer? Altså det er ikke, fordi de direkte ligner træer, men i deres formsprog og deres overflade, man kan røre ved dem og sådan, så er de meget nær ved mennesker, tror jeg.